I dag befinder transkønnede, altså folk, der er født med et andet køn end det, de ønsker, sig på diagnoselisten over psykiske lidelser. Men de transkønnede føler sig langt fra som sindslidende. Så hvorfor er transkønnethed stadigvæk en diagnose? Forfatter og tegner Halfdan Pisketh har skrevet og tegnet sig igennem sin indvandrerfars komplicerede liv. Fra hans unge år som militærdesertør over årene som fremmedarbejder i Danmark, videre som kriminel og hashpusher, og i den seneste bog at være en nogenlunde okay far og dansker. Det er en barsk beretning fra samfundets bund. Velkommen til. Men først til dagens nyheder. I dag blev 65 dræbt og omkring 300 såret ved en eksplosion uden for en park i den pakistanske by Lahore. Ifølge nyhedsbureauet Reuters er der tale om en selvmordsbombe, og angrebet fandt antageligvis sted under en påskefejring i parken. De sårede er blevet bragt til forskellige hospitaler i byen. Pakistan har i årevis været plaget af Talibans militante oprør mod staten, voldelige kriminelle grupper og sekterisk vold. I Syrien har Assad-regimets hær generobret oldtidsbyen Palmyra fra terrorbevægelsen Islamisk Stat. Erobringen sker efter hårde kampe, hvor russiske fly har spillet en stor rolle ifølge syriske statsmedier. Palmyra er berømt for sine historiske skatte, og det forfaldede derfor hele verden, da Islamisk Stat sidste år indtog byen og begyndte at ødelægge de mere end 2.000 år gamle kulturværdier. Nylige tv-optagelser fra udkanten af Palmyra viser dog, at flere af byens strukturer og berømte søjlegange fortsat står. Der er endnu ikke overblik over omfanget af de skader, som Islamisk Stat altså har forvoldt. اليوم تحرير تدمر هو نصر لسوريا، نصر للجيش العربي السوري، ولكن هي يعني حالة نصر لكل الحضارة الإنسانية. نحن نعرف أن تدمر هي درة الصحراء، نعرف أنها جوهرة البادية السورية، نعرف أنها مهد حضاري كبير جدا، نعرف أن فيها كم هائل من الآثار الحية التي كان يزورها وما زال حقيقة يجب أن يزورها كل دعاة الحضارة في العالم. وهذا النصر هو نصر على البربرية ونصر على الهمجية ونصر على محاولة تدمير الحالة الحضارية في العالم كله. I den hollandske by Rotterdam har politiet her til aften anholdt en mand, der mistænkes for at forberede et terrorangreb mod Frankrig. Arrestationen i Holland kommer efter, at belgisk politi i dag foretog 13 ransagninger i Bruxelles og i 2 andre byer i landet. Aktionerne i Belgien førte til, at 9 personer blev bragt til afhøring. 4 er stadig tilbageholdt og afhøres om forbindelsen til terror. Desuden er en mand blevet sigtet i Belgien for at have forbindelse til et afværget angreb i Frankrig. Manden blev fredag skudt i benet og anholdt ved et sporvognsstop i Bruxelles-bydelen Schaerbeek. I Italien er en algerisk mand blevet anholdt. Han mistænkes for at have fabrikeret falske dokumenter til flere af gerningsmændene bag angrebene i Bruxelles og Paris. Og tidligere i dag dukkede flere hundrede sortklædte demonstranter op på Place de la Bourse i Bruxelles, hvor tusinder har lagt blomster, tændt lys og skrevet hilsner til ofre for tirsdagens terrorangreb. Belgisk politi anholdt ca. 10 personer og brugte vandkanoner mod demonstranterne, der menes at være en blanding af højre ekstremister og fodboldhooligans. Myndighederne havde på forhånd opfordret folk til at udskyde demonstrationer og andre former for arrangementer i dag på grund af sikkerhedsrisici. Er du psykisk syg, hvis du føler dig som et andet køn end det, der står på din fødselsattest? Ja, transkønnethed står stadig på listen over psykiske lidelser, og det møder stor modstand i en ny rapport fra Amnesty. Kritikken rettes særligt mod lovændringer fra 2014, som betyder, at man kun kan starte hormonbehandling og dermed kønsskifte på Rigshospitalets Sexologisk Klinik efter ofte årelange psykologiske udredninger. Kampen for at fjerne transkønnethed fra sygdomslisten kan dog vise sig at blive lang. Verdenssundhedsorganisationen WHO har siden 2013 arbejdet med at opdatere diagnosemanualen over psykiske lidelser, men transkønnethed står stadig opført som en sygdom. Jamen i virkeligheden så har jeg været transkønnet hele mit liv. Jeg har bare forsøgt at undertrykke det. Jeg har spildt en frygtelig masse kræfter på at forsøge at leve op til rollen som mand. Noget jeg aldrig har været.
Ja, så er vi lige ved at være der. Må jeg ikke have lov til at byde velkommen til her i studiet. Laura Mølgaard Tams, velkommen til. Du er transaktivist. Velkommen til dig. Helle Jacobsen, du er fra Amnesty International, har været kampagneleder på det arbejde, I har lavet. Og velkommen til dig, Christian Gros. Du er lektor med speciale blandt andet i køn fra Roskilde Universitet. RUC hedder det nu om stunder. Laura Tams, lad mig lige starte med dig. Måske vil det være mest passende, at du definerer, hvad det vil sige at være transkønnet. For det er jo en meget bred betegnelse, der dækker mange forskellige mennesker, som også har meget forskellige medicinske behov. Ja, nu ved jeg ikke, om det er mest passende. Der er mange forskellige, altså om jeg bare skal være en person, der ligesom siger det, men altså den definition, jeg går ud fra normalt, det er transpersoner, det er folk, som er utilfredse med det køn, vi er blevet tildelt ved fødslen. Altså jeg for eksempel har fået at vide, da jeg blev født, ligesom, det er en dreng, du skal opdrages som en dreng, du skal opføre som en dreng og en mand. Og så har jeg også sagt, nej, jeg er en kvinde. Det er sådan, jeg har det. Jeg ved ikke, hvorfor. Færdig slut, ikke? Men er det nødvendigvis, altså, hvis man er transkønnet, folk, der ønsker at skifte køn rent, hvad skal jeg sige, teknisk, altså ønsker kirurgiske indgreb eller hormonbehandlinger? Eller kan det også være, at man ganske enkelt identificerer sig som, i dit tilfælde, kvinde, men ikke ønsker kirurgi eller andet? Jamen, altså, vi har jo eksempler på transpersoner, som bare ønsker at blive anerkendt som det køn, de oplever, det der altså, passer mest med deres verdensopfattelse, uden at der er behov for alle de her kropsændringer. Så er der jo nogen, der gerne vil have hormonbehandling og ikke vil have andet kirurgi. Altså, brystet, det kommer jo lidt af sig selv, hvis man starter på østrogen for eksempel, og ikke har det i forvejen. Men det er til gengæld noget andet, hvis man skal have fjernet bagefter. De går ikke væk af sig selv, hvis man starter på en testosteronbehandling som transmand. Og der er mange, altså der er jo også hårfjerning, og altså hvis man har noget uønsket skægvækst for eksempel, og altså et væld, altså folk, der gerne vil have bundkirurgi, altså også som kalder kønsskifte, det vil jeg nok ikke sige, det var. Så skulle det være sådan, at homoseksuelle også skifter seksualitet, når de springer ud. Men altså noget kirurgi på kønsorganerne, det er virkelig ikke alle, der vil have det. Altså jeg tror, det er en kæmpe misforståelse, at vi så også har et system, der antager, at det er det, man vil udredes for. Og det kommer vi så til at vende tilbage til. Men det vil sige, at som udgangspunkt er det at være transkønnet ikke et spørgsmål om seksualitet. At det er ikke knyttet til ens seksualitet, eller man er ikke nødvendigvis homoseksuel eller andet, fordi at man er transseksuel. Det har sådan set ikke noget med seksualitet at gøre. Det har primært noget med køn og kønsidentitet at gøre. Ja, præcis. Altså, seksualiteten, det er, hvem du er tiltrukket af i forhold til, hvilket køn du har. Men altså, nu siger jeg så, at jeg er kvinde, ikke? Så hvis jeg er tiltrukket af kvinder, så er jeg lesbisk. Hvis jeg er tiltrukket af mænd, kunne jeg være heteroseksuel. Hvis jeg er tiltrukket til det hele, så har man altså biseksuel, panseksuel, så mange andre ting. Ikke? Og det er der, hvor jeg tror, at det går galt også, fordi der er mange folk, der har hørt ordet transseksuel, så kommer det til at lyde som om, at det har noget med, hvem man er tiltrukket af at gøre. Ikke? Det er jo det, at når jeg siger, at jeg er transkvinde, så kan I altså ikke antage, at jeg nødvendigvis må være tiltrukket af mænd eller kvinder, eller tiltrukket af folk, som har en penis, eller folk, som ikke har en penis. Altså, det er også det, ikke? Men det, der så er afgørende, jeg behøver ikke spørge dig om du opfatter dig selv som værende lidende af en psykiatrisk lidelse, fordi det ved jeg, at det mener du faktisk ikke, at du er. Og det er så her, I kommer ind i billedet, Helle Jacobsen fra Amnesty International, for I har faktisk sagt, at I mener, at de transkønnedes menneskerettigheder bliver overtrådt, deres rettigheder bliver trådt under fod i det møde, de har med det offentlige sundhedsvæsen. Og hvorfor det? Jamen altså, der er flere forskellige problemer. Den 19. december 2014 ændrede Sundhedsstyrelsen retningslinjerne for behandling af transkønnet. Det gjorde, at transkønnet fik meget, meget svært ved at få adgang til hormonbehandling. Tidligere har man kunne gå ned til sin privatpraktiserende gynækolog og få hormoner. Så det er sådan et af de store problemer. Nu skal altså man at behandlingsmulighederne er blevet indskrænket og centreret på seksuologisk de facto monopol, kan man sige. Så nu skal man altså igennem årelange udredningsforløb bare for at få adgang til hormoner. Udover det, så har vi også kigget på selve udredningsforløbet på Sexologisk Klinik. Der ser vi, at transkønnedes ret til privatliv bliver krænket, fordi at man indirekte bliver tvunget til at svare på spørgsmål af meget privat karakter, spørgsmål om ens sexliv, om ens seksualitet, som man normalvis ville kunne nægte at svare på. Men fordi man sidder i den her situation som transkønnet, og man gerne vil have hormoner eller kirurgi fra Sexologisk Klinik, så er man nødt til at svare på de her spørgsmål, og det er altså meget krænkende spørgsmål, som hvem tænker du på, når du onanerer, og så videre. Men Sundhedsstyrelsen siger jo også, at de
altså diagnosen transseksualitet ikke er udtryk for en somatisk eller en psykiatrisk sygdomstilstand. Altså man anerkender, at det er lidt kompliceret, at man står på denne her liste over diagnoser, for det er ikke sådan, at som udgangspunkt, at transkønnede bliver mødt som psykisk syge, men kan du bekræfte det? Nej, altså jeg vil sige, at det er jo selvfølgelig rigtig fint, at de har lavet den her note i vejledningen, men de har jo ikke flyttet de transkønnede fra det psykiatriske afsnit, og jeg vil sige, at det vil jo i hvert fald være svært at argumentere for, at transkønnede skal holdes i det psykiatriske system og holdes i en psykiatrisk så lang udredning, hvis man fjerner diagnosen. Det må man i hvert fald tro. Men udover det, så er det også en meget umyndiggørende tilgang, de transkønnede bliver mødt med. Altså for eksempel, selvom du er voksen, så skal dine forældre ind og interviews om dig til en såkaldt pårørende samtale. Hvis man har givet samtykke. Altså det er ikke noget, der sker uden patientens samtykke. Det er sådan, at ifølge vejledningen, så skal man ikke tvinges til det længere, men det informerer Sexologisk Klinik ikke om. Alle dem Amnesty interviewet, de har ikke fået at vide, at det ikke er obligatorisk, så de får bare at vide, at du skal have din mor eller far eller din søster med ind, som skal svare på spørgsmål. Jeg skal lige nævne, vi har forsøgt at få Sexologisk Klinik ind, men det har ikke været muligt lige i påsken i hvert fald. Men Laura Tams, har du andre eksempler på, at du og ligesindede bliver mødt med en eller anden forventning om, at I er psykisk syge, eller måske har nogle store problemer, som skal løses, før man kan begynde at forholde sig til kønsidentitetsspørgsmålet? Jo, men altså for Søren, jeg har jo selv været igennem hele møllen, og det man bliver mødt med, det er altså for det første nogle folk, som antager, i mit tilfælde, jeg er en mand, der har en fjollet idé. Og der står i min journal, altså han. Altså udgangspunktet er, at jeg er en mand, indtil det modsatte bevist, og det er jo det, der er problemet. Så du skal selv ind hele tiden overbevise mig om, at du gerne vil være kvinde, men det er vel også fair nok til betragtning af, at det er en voldsomt indgribende ting for et menneske at skifte køn? Altså, jeg vil ikke sige, at det er voldsomt indgribende at starte en hormonbehandling, som jo er det, som jeg har været igennem udredningen i forhold til. I øvrigt en hormonbehandling, som jeg var begyndt i forvejen, som jeg blev stoppet i, fordi man lavede den her nye behandlingsvejledning i 2015. Ikke? Og så skulle jeg jo igennem alt det her. Altså, og vi ser på en klinik, som altså, tester en for diverse personlighedsforstyrrelser, skal høre, har du ADHD og så videre, giver en IQ-test, og sådan ligesom siger, hvis du ikke er klog nok, eller hvis du har en eller anden personlighedsforstyrrelse, så siger vi komorbiditet, så siger vi, du er ikke i stand til at vurdere det her selv. Altså, så kan man åbenbart og det umyndiggørende ligger, at dybest set ikke tager det for gode varer, når du kommer og siger, jeg har aldrig følt mig tilpas i min krop. Og jeg har jo ikke blevet udredt for at være transkønnet. Det er der problemet. Det er også derfor, det er et problem, at vi har en diagnosekode, der hedder transseksualisme. Fordi der er ikke noget galt med, at jeg er transkønnet. Der er noget galt med, at jeg gerne vil have en krop, der producerer østrogener. Det kan jeg ikke få, så jeg har brug for altså en hormontilskud. Og så går jeg til systemet og beder om det. Altså, jeg er en kvindekrop, der ikke selv producerer østrogener, og så bliver jeg smidt ind i et psykiatrisk system. Bliver udredt for noget, jeg ikke har bedt om at blive udredt for. Spørgsmålet er så, om diagnosekoden er nødvendig for, at man kan behandle transkønnet. Det vil jeg godt lige vende tilbage til. Men Christian Gruus, nu er det på tide, at jeg lige får dig på banen. Fordi er der noget i det, du hører her ved bordet, som minder dig om noget andet? For eksempel homoseksualitet, som jo også stod på, tror jeg, et diagnoseliste i Danmark indtil 1981. Det er ikke særlig mange år siden. Men ikke desto mindre. Er der nogle paralleller? Ja, der er mange paralleller. Altså, dels er der hele parallellen, der handler om, at man, i hvert fald en del af systemet, og måske også en del af offentligheden, stadig opfatter det transkønnede, eller en transkønnet situation som noget perverst. Ikke? Altså det her med at ville spørge ind til seksualiteten, enorm nysgerrighed, ikke? Kunne det være noget i din barndom, eller sådan, at man er sådan ødelagt og har sådan helt absurd selvopfattelse. Og det er jo, altså man kan høre de spørgsmål hvile på sådan nogle fordomme. Ikke? Så det er det ene, og det trækker jo paralleller til, hvordan man opfatter det homoseksuelle, nemlig som noget omsygt og perverst, ikke? Og farligt for samfundet. Mm-hmm. Altså fordi det afviger fra det normale, det hvad skal jeg sige, samfundets støttepiller. Lige præcis, så det er den ene del, og det andet er jo så det her med, det er umyndiggørende. Det er det her med, at man siger, at der er bestemte mennesker, som man ikke umiddelbart tænker kan tage vare på sig selv, eller træffe nogle fornuftige valg, fordi de så bliver anskudt på en bestemt måde, eller nogen bliver anskudt på en bestemt måde. Og det har man også tilfældigt, skal man sige, med homoseksuelle, lesbiske og bøsser tidligere, som nemlig bliver set som nogen, der ligesom leder under en form for falsk bevidsthed eller vrangforestillinger
ikke? Som man så skulle gøre noget ved. Og så det er de problemer, altså de fordomme, man så også ligesom skal takle og kritisere for at komme videre derhen, hvor man kan sige, at transkønnede og transpersoner bliver respekteret på samme måde som i minimum selvfølgelig homoseksuelle, men ellers også den generelle befolkning. Men den store forskel her er jo, som vi også lige har været igennem, at nogen klarer sig fuldstændig uden at være i kontakt med behandlingssystemet, men andre har jo faktisk brug for meget vidtgående kirurgi eller hormonbehandling, som i Lauras tilfælde. Og det er vel der, det springende punkt er. Altså, det er der, man bliver nødt til at komme ind i systemet, og det er vel også der, hvor systemet har et ansvar for at have sikret sig, at folk faktisk får en relevant behandling. Det er jo blandt andet argument for, at man har trukket ind på seksologisk klinik, altså at folk skal have speciallæge i psykiatri, gynækologi, obstetrik, plastikkirurgi osv. Altså det er der, man har samlet specialet. Det er også der, de mener at have særlig viden om transseksuelle. Og det er vel ikke helt skævt, når man faktisk... Det er klart, det er også det argument, der bliver trukket frem, det er, at når staten eller myndighederne så også skal betale en del af det her, så må man også være sikker. På den ene side, man er også sikker på, at folk har tænkt tingene ordentligt igennem, men det gør man jo allerede. Det gør man jo i dag. Så kan man sige, trækker man det virkelig for langt ud, ikke? Altså, hvor meget skal der til? Og det er der, hvor det her spørgsmål, det ligesom faktisk kan sidestilles, men er inden for samme problemsfære som diskussioner om altså abort, som der var meget få i Danmark, der er modstandere af. Men det hviler jo også på en anden idé om, jamen, nemlig at man træffer et bevidst valg. Det anerkender man jo fuldt ud. Men det går også galt. Der er også abort, der går galt. Men altså, so what? Det er et spørgsmål, hvor har man... Der er indgreb, der bliver foretaget, som man måske fortryder senere i livet. Præcis, sådan vil det være alt muligt, også alt muligt, kan man sige, kirurgisk, som hedder sådan kosmetiske operationer, kan man jo også fortryde. Men det er jo, det centrale er bare, altså, hvornår anerkender man nogen som et myndigt menneske, og hvornår ser man i højere grad nogen som eksempelvis på linje med børn, eller andre, ikke? Som der er nogle bestemte grupper i samfundet, man stadigvæk anskuer på den måde, og som derfor ikke får lov at bestemme over deres egen krop, og hvad de vil med den. Og I har interviewet en masse af dem, der kommer ind på seksologisk klinik. Kan du genkende det her med det umyndiggørende? Altså, at man føler, at det, man siger, og det, man har gået og puslet med, eller tænkt på i mange, mange år, ikke bliver taget for gode varer? Bestemt. Og det, som også er kendetegnende for mange af de transkønnede, vi har talt med til vores rapport, er, at de fortæller, at i mødet med de her få privatpraktiserende gynækologer, som tidligere gav rigtig mange transkønnede hormoner, der følte de sig faktisk mødt og respekteret som ligeværdige mennesker. Men de føler sig ikke mødt med respekt på seksologisk klinik, og der er heller ikke noget, der tyder på, at der er en særlig viden om kønsidentitet. Vi har eksempler i rapporten på folk, der er deres behandlere er blevet spurgt, hvad det vil sige at være panseksuel, for eksempel, og en er blevet spurgt, er du så også til dyr og børn? Og det er jo i hvert fald hverken respektfuldt eller vidende. Men udover det, så står der jo også i den danske sundhedslov, at alle borgere i Danmark har retten til at blive medinddraget og selv bestemme i en vis grad, i hvert fald over sit eget forløb. Og det får de transkønnede simpelthen ikke lov til. Altså, de har ingen medbestemmelse over deres eget forløb. De får ikke engang informationer om, hvad de bliver testet for, hvorfor. Altså, som Laura sagde, så bliver man jo testet for alt fra psykopati til narcissisme til personlighedsforstyrrelser. Man får endda lagt en kuffert foran sig med plastikredskaber i, hvor man skal vise, at man kan kategorisere dem i bestik og redskaber. Men uden at man får en forklaring på, hvorfor. Altså det vil sige, at der er ikke nogen indikation på de her test. Men Sundhedsstyrelsen har også skrevet til jer, at de sådan set er enige i grundpræmissen om, at det her ikke er en psykiatrisk lidelse, og man vil meget gerne have det flyttet til en anden liste. Men vil det hjælpe noget som helst overhovedet, at det står på en liste og ikke på en anden? Vil det hjælpe på det arbejde, eller ændre på det arbejde, der foregår på seksologisk klinik? Altså, det er jo i hvert fald et første skridt. Det er jo svært at argumentere for at holde det i psykiatrien, hvis det ikke er en psykiatrisk diagnose, men der er andre ting, der skal ændres også. Altså Amnesty anbefaler også, at vejledningen bliver ændret, så man igen kan få hormoner for privatpraktiserende gynækologer. Så det er klart, at det er første skridt, og så er der jo det her med, at man skal vente på WHO, men det behøver man jo ikke. Altså, det gjorde vi jo ikke i tilfældet homoseksualitet. Nej, og der er jo andre lande rundt omkring i verden, der har fjernet transkønnede fra den psykiatriske Så Danmark kan sagtens gå foran jeg mener bestemt, flytte... Danmark bør være et foregangsland for transkønnedes rettigheder. Men Laura Tram, jeg skal lige høre din refleksion over det her med, at man siger, at på seksologisk klinik er der faktisk en meget stærk viden om de her ting, og man har speciallæger, som jeg sagde, psykiatri, gynækologi, plastikkirurg og så videre. Og det er det der tværfaglige team, som i virkeligheden skal sikre, at
at transkønnede får den mest optimale behandling. Men det køber du ikke rigtigt, det argument om, at det er der, I får den bedste behandling. Jeg skulle forklare, hvad cis-kønnet betød, da jeg kom derud. Altså, det kan være, du også skal fortælle det til hvis folk seerne. ikke ved det derude, altså cis-kønnet, det er jo bare ikke at være transkønnet. Ikke? Det burde man altså vide på en institution, som påstår at have speciel viden. Og de har været nødt til at tage til Storbritannien for at få særlig uddannelse på det. Og det er stadigvæk... Altså det, jeg oplever, det er, at jeg kommer ud til nogle folk, hvor jeg faktisk ved mere om det her emne, end de ved. Ikke? Så nej for søren, det er løgn, at de siger, at de ved mere. Og de hører jo ikke på international forskning. De baserer stadigvæk hele deres udredningsforløb på intet fagligt grundlag. Det er et problem. Altså kig dem efter i sømmene. Please, folk, som sidder derude og har noget faglighed på det her. Jeg kender flere psykologer, der har sagt, hvad søren er det for noget, det her? Det hænger ikke sammen. Og de ignorerer jo internationale guidelines på, hvad der er godt, hvordan man skal behandle transkønnede, som jo ofte siger, at de skal ikke den hormonbehandling så hurtigt som muligt, fordi man bliver syg af at gå og ikke komme i den hormonbehandling, og de trækker det ud og trækker det ud. Så kan vi spekulere på, hvorfor, ikke? Er det fordi, de også forsker på os uden vores samtykke? Fordi det foregår også, ikke? Som sagt, jeg er ked af, at hverken Sexologisk Klinik eller Sundhedsstyrelsen kunne være til stede. Men Christian Gruus, lige her et sidste spørgsmål. Tror du, at vi om en eller anden årrække, når transkønnhed måske ikke står på en sygdomsliste, vil kigge tilbage på det og se på det ligesom homoseksualitet, at hold da op, tænkte vi på den måde om det dengang? Det håber jeg selvfølgelig. Det kræver, at der er en masse gode kræfter, der går sammen, politisk og i forhold til organisationer. Ikke? At man for eksempel også anerkender det selvfølgelig som en vigtig ligestillingsdagsorden. Ikke? Det kommer sådan helt højt op på ligestillingsdagsordenen, hvor man siger, at det her, det er så centralt, ikke, for at vi kan komme videre, og også for, hvordan vi opfatter os selv som samfund. Opfatter Danmark som et, på mange måder i hvert fald, rummeligt, mangfoldigt samfund. Men der kommer til at stå en kamp der, ikke, som så kræver også, at eksempelvis kvindeorganisationer, menneskerettighedsorganisationer og alle mulige andre bakker op, og samtidig selvfølgelig, at vi har nogle modige politikere, der tager også at træffe de rigtige beslutninger. Og der kan man sige, heldigvis er der så på begge sider tilsyneladende af fløjene nogle enkelte personer eller partier, som synes, det er interessant at arbejde videre med at kæmpe for. Det kunne måske føre noget godt med sig. Men jeg tror, Amnesty har anslået, at der kunne være et sted mellem 15 og 20.000, der er berørt af den her problematik i Danmark. Det betyder jo, det er jo ikke ligesom med de homoseksuelle en magtfaktor. Det er ikke nogen særlig stor gruppe, som vel heller ikke har de store pressionsmuligheder rent politisk. Og det er derfor, man kan sige, at lige præcis den gruppe har brug for absolut støtte fra nogle af de grupper, som netop har tilkæmpet sig mere magt og fået flere rettigheder. Så der er nødt til at være en ekstremt stærk solidaritet internt mellem forskellige grupper, som er udsat for forskellige typer, sådan, man kan kalde normtyranni. Ikke? Der skal være et sammenhold for, at man kan vinde den kamp. Således vil vi kaste en lille smule mere løs ind på transkønnedes rettigheder i Danmark. Tak fordi I kom, alle tre. Tak.